Hvad ser vi egentlig på tv med vores børn med det? Ultranyt. Ja. Ja. Det har jeg aldrig set med mine. Det er faktisk det er mest min 6-årige, der ser ultranyt. Vildt. Ja, hvad med dig? Jeg ser Bagedysten med mine børn. Du ser Bagedysten. Det må du også have gjort. Det har jeg faktisk ikke rigtigt. De var meget på sådan X-faktor og sådan noget, og min søn sagde lige går, mor, der er kommet en ny Alle mod en ja. Sæson. Ja, men Alle mod en det skal vi også se. Med det skal vi se, ja. Men Bagedysten altså er jo det vildeste drama ja. Med kransekager, der vælter, kager, der klapper sammen. Altså, vi snakker ikke om andet, når der kører Bagedysten. Jamen, vi har mest set det sorte bag, er det ikke det, ja, det sorte Bagedyst. Den sorte Bagedyst. Det kunne jeg være med på. Ultra. Altså, jeg synes, det blev for meget kageræs, men den sorte Bagedyst, der var jeg helt på. Det var vi helt færdige over derhjemme. Jeg skal bare prøve det. Det er fordi, jeg ikke selv bager så meget. Det er du? Ja, nu er tiden gået.